Hvad så derude? Hvad så derude? På en harpeting. På en harpeting. Det er det ultimative. Ultimativ syg harpeting. I dag vil vi teste alle harpo. Alle harpo. Sodavand Vi har for light. Vi har en dansk vand. Apollonize. Vi har en light topform. Cola light. Sportsbrus. Squash light. Hindbærbrus. Den standard cola. En ananas ting. En grape light og en citrus med citrus. En dansk vand med citrus, siger det. Citrus. Så Ja, hvor starter det fra, dreng? starter fra den. Start fra den. Jeg føler, den bliver lidt langt, den her. Sådan er det. Og så en god lyd, ikke? Ej. Okay. Okay. Nu skal vi drikke det hele. Ja, tak. Nej, vi skal drikke det hele. Nej, bare lige sippe. Først sipper vi lige. Så har vi den her. Den første her. Med Dansk citrus. Med citrus. Man kan tydeligvis lugte, at der er citrus i. Det skal jeg lige sige. Citrus smager det i hvert fald ikke af. Jeg kan ikke finde det. Det er for helvede. For helvede. Det er kraftigt med gang. smager faktisk ikke engang en citrus der. Den er sgu ikke så god, den her. Nej. Hvad gutter? Fra en skala fra 1 til 10, hvad giver vi den så? Fra en skala fra 1 til 10, så giver vi den en 1'er. Jeg ser altså en nuller. Det kan drikkes. Det kan man jo ikke. Okay, jeg er på en 2. Men det er også kommet på grund af brusen. Den er fandme god. Brusen er god, alt andet det Jeg er siger en 1'er. En 1'er til Til en Det 2. blev en til 1'er. dansk vand. Det blev en 1'er. Til tand. Der er vi enige. Bund, værste dreng. Ja. Så er vi på en En grebting. grape line ting. En grebdreng. Den er live. Grape det var. Desværre. Den er sukker, den er. Den smager velbehaget. Hjemme. Ja. Krantetart. En grebting. Ikke så meget til mig. Okay, lidt mere. Det er fint. Okay. Sådan der. Fy for helvede. Dufter godt. Har en lidt klam eftersmag. Dejlig nuance, når man starter med at få den ind i munden, men så når man har slugt det, får man det sgu. Så er den ikke god. Så er den ikke god. Ej, fy for helvede. Det vil vi ikke anbefale. Den her vil vi ikke Den vil anbefale. vi gerne befale. Greb light. Nej. Don't do it. Nej, lad være. Den er ikke 5,5 kroner værd. Nej. Sådan, hvad siger vi der? Det er på en 2'er. Ja, vi er på en 2'er, for der er trods alt smag. Der er trods alt smag, og den har godt nok en skidt Men så er vi eftersmag. ananasen. Vi er på en 2'er på grape line. En 2 to greb light. Så er vi på en, Toer. på en ananasdreng. Ikke light. Ananas. Ikke light, ikke light. Det kan vi lide. Ananas ting, det. Så bliver vi også fede. Vi er lidt kraft. Den svitser sgu i øjnene, den her. Fy for helvede. Ananas. Lugter fandme godt. Jeg synes ikke, det lugter godt. Det her det er ikke min smag. Hvad er det? Den er god. Ej. Den er altså ikke god. Den er dejlig. For helvede. Der tror jeg, vi har til uenigheder der. Det tror jeg sgu. Ja, ananas, det er ikke lige Yes. min kop. Hvad vil I sige? Hvad vil I give den? Jeg er på en nuller. Jeg er helt nede på skrabbunden på den der. Jeg giver det en stærk 7. Jeg vil også sige en 7'er. Så mærken, det er flertallet. Jeg tager noget, der bestemmer. Så ananasdrengen, du får en stærk 7'er. En stærk 7. Den kan Nul anbefales. herfra, nul Helt herfra. klar. Det er værd at købe. Det var Det er lort. 6 kroner hver. Åh. Det er lidt cola. Er der mælk? Så tror jeg snart. Ja, så er vi på en cola her. Den gode gamle cola. Harpo cola. Harpo cola. Som I kender den.
God lyd, god lyd. Der er masser af brus. Kan du åbne? Udstråler af brus. Kan du åbne? Ja, ja. Ja. Cooler ting. Cola ting. Det er Dufter som en billig cola. Dufter som en billig magnet. 100%. Hvis du skal i byen, så lad jeg købe det her, for det er ikke gis. Det er bare... Ja. Den har den. Smager lidt af saftevand. Smager lidt af en Coca-Cola, der har stået i 2 Sådan uger. en cola sunlolly. I frysis. Ja. Eller en Jolly Cola. Light. Kan drikkes. Der er ikke så meget at sige der. Kan drikkes. Sammenlignet med en rigtig Coca-Cola, så er Så er det ingenting. Hvad er I på, drenge? Jeg er på en 5'er. 5-6'er. Ja, så, Jeg må sige en 6'er. så tager vi 6'eren. Vi giver 6'eren. Colaen en får 6 drenge. 6 drenge. god 6'er. Så er vi på den gode, gamle Hindbærbrus. Den skuffer ikke. Jeg har den i hvert fald ikke. Du så smalt sådan. Ja, Et godt streg for hende der. Uden tvivl, uden tvivl. og Den er ikke dårlig. når jeg lukker øjnene, ikke? Så. Den er sgu altid god. Ja. Der er vi oppe på en 9 drenge. Ej, En klar 10. klar 10'er. Klar 10'er. Vi er på en 10'er. Den har noget, som de andre ikke har haft indtil nu. 10 drenge. Så en hindbærdreng. Light. Ikke light. Ikke light. Ikke light. Bare hindbærbrus. Light, det kan få sig kvickly. Kan klart anbefales efter en kebab. Ja. Så det Ja, en god gang. Der springer en gale ind. er en god ryge. Rigtig god. Så er vi til en squash. Det skulle også lege. Light. Light. Orange. Nummers. Jeg synes ikke, det er så meget okay. Dufter af appelsin. Dejlig brusen lyd. Ja. Der er ikke så meget at sige til den. Den smager sgu af... Appelsin. Hvad fanden røv. det nu er. Rent sagt. Ja, appelsin. Den er sgu ikke god. Altså, den smager faktisk lidt som citrusen. Dansk vand. Ja. Med lidt mere... Hvis man hældte vand i den. Skal ikke så meget til squash, må jeg lige indrømme. Du har valgt for meget squash. Aldrig drukket squash. Squash har aldrig været min favorit. Nej, der er jeg enig der. Så er det sagt. Er det en 4 eller? Det er 4. Det er en 4. Det er 4. Så er vi på en sportsdreng. En 4 der. En 4. Sportsbro. En sportsdreng. Jeg er ved at gå helt kold i maven efter det der. Tak. Lugter lidt af grønt saftevand. Svinger den rundt i glasset. Sportssaftevand, hvis I kender den. Fun. One. Sport. Det smager en fun sportsvand med lidt brus i. Den er ikke god. Jeg synes ikke, den er god. Den er fin, ja. I forhold til en faxe, så er det her. Du er ikke sammenlignet med den faktisk. Den smager af en, der hedder Lise, synes jeg.
Lise. Mm. Smager den af Lise? Ja, en der hedder Lise. Det må jeg sige, det må jeg sige. Ja. Det er vigtigt, at man kan associere det med Jeg er på en 5'er. mennesker omkring dig. 4 for mig. Hvad er Og du på? stort 4 til mig. Ja, jeg er altså sådan 4. På en 4 ting. 4 drenge der. Så er der colaen. Igen, Lighten. i light format. Der går ud til alle de fede piger derude. Det er noget med det, eller det går Godt altså bruset, ikke. du. Godt bruset. Mange tak, mange tak. Ja tak, ja tak. Mange tak. Okay, det her det er ultimativ jolly, når bare man lugter til den. Ja. I forhold til den normale cola, der er det her jolly. Ultra light. Jeg vil faktisk sige, at den smager bedre end den stand normal cola derovre. Nej, Den smager sgu af det en smager altså af til vand. meget tynd pige. Ja. Puh. Ja. Det skal bare ned, altså. Jeg er på en 2'er. To drenge herfra. Ja. Lad os smække den på en 2'er. En toer til de fede piger derude. Til en light. Ja. Går vi ned til Topform power. Light. I ved det. Light. Ikke så godt. de fede piger. Fuck. Ja, det var noget en lille dreng, der fik der. Dufter ikke særlig meget. Det var så 100% bedre end sporten. Ja. Lidt mere topform over. Ja. Den var faktisk fint nok. Så den kan klart anbefales. Ja, den er god. Den er fandme god. Det er den sgu. Det kan vi godt blive med, drenge. Ja. Ej, men jeg bliver sød i de Jeg også bare Yes. Jeg er vandet på der, dreng. Jeg er vandet på der. Jeg vil sige 9. Jeg er på en 8. En 8 her. En 8 her. Jeg er på en 7'er. Okay, det bliver 7, 8 og 9. Så mødes de på midten. Vi mødes på 8. Slæf, slæf. Så er vi på en standard dansk. En dansk vand ting. Det er det. Ja. Sådan der. Ja. Ja tak, ja tak. Det er fint. Det er fint. Altså, dansk vand har sgu aldrig været med stærkeste ude. Det lugter af vand. Jeg kan lugte lidt af alle de andre cola, eller alle de andre sodavand lige nu. Faktisk så hader jeg dansk vand. Puh, ja. Den smager en fed pige. Jeg vil sige, det er klart nuller der. Der er rigtig meget Dansk delt på vand den er her. fandme ikke min smag. Nej, det er ikke noget, man kan... Det er sgu en nasty job. Det er det sgu. Fy, for den Hvad siger nede. I, dreng? Jeg synes sgu ikke, den har fortjent mere end en etter. Ja. Ja, der er jeg også på en etter. Må vi give den en nære? Ein Unders. Ej, minus. Det var testen. Det var testen. Så har vi her. Håber I kan lide det. Jeg Håber, tror, I vi kan kan lide trække vinderen nu. Som, Vi trækker vinderen her. det. Hindbærbro. Hindbærbrusen. Hindbærbrusen. På en toer. Klar vinder. Er vi på en... Hvad er det ikke så? Jo. På en topform, light ting. På en træer var det vi på en ananas ting. Var det en træer? Ja. Okay. Det var det sgu. Det var så jo, den fik 7. Ja, okay. Nå, men vi ses. Nå ja. Håber I kan lide det. Flere Og, test. Flere Sidste test uge, flere test kommende. om et par dage. Kom ind. Du ved det.